Målet er Superliga, og vi ved godt, hvad der skal til. Opbakning. Opbygning. Oprykning. Oprykning. Randers FC TV tager lige nu en snak med Oliver Fældballe. Oliver, tag os lige igennem sejren på 1-0 over Viborg. Jamen, vi vandt jo 1-0. Det er vel det, der er at sige. Altså, vi spillede en rigtig god første halvleg. Og vores anden halvleg blev lidt mere rodet. Men jeg synes specielt vores første halvleg var rigtig god. Og hvis vi så kigger på en kamp mod Silkeborg i pokalturneringen. Hvad er det for et Silkeborg-hold, der kommer? Jamen først og fremmest så spiller de jo i Superligaen, og de hold vi har mødt indtil nu, de har ligget i første division. Så det kan jo være, de har et ekstra gear at give af, men det synes jeg egentlig også vi har, så jeg tror det bliver en meget lige kamp. Ja, for det er det man tænker på, at et eller andet sted er I jo nødt til at ligesom komme med mere, end I er kommet med i første division indtil videre. Hvor meget mere har I at give af? Jamen det er jo egentlig lidt en proces og en udvikling, det her hold det er i gang med. Og jeg er sikker på, at vi stadig har masser at give af, og masser af ting, der vil lykkes. Og jeg tror, det bliver bedre og bedre hele tiden. Og vi har også en masse selvtid, så det skal nok blive spændende. Og et eller andet sted, så er det her vel også en af de måder, hvor I ligesom kan mærke suset en lille smule af Superliga igen i de her pokalkampe. Det er den eneste chance, I næsten får i år, ikke? Jo, men altså det forhåbentlig ikke. Altså forhåbentlig går vi jo videre og møder et godt hold igen, ikke? Men det er jo knald- og faldkamp, og det er lidt anderledes end i turneringen, ikke? Hvor der skal findes en vinder og en taber for den sags skyld. Men mener du, Silkeborg, de er favoritter? Ja, så de ligger jo i Superligaen, men jeg har meget tiltro til vores hold, så jeg håber selvfølgelig, at vi går ud og vinder den kamp.